Jeg er et spøgelse. Hej, jeg har lovet at lave en video om alle de baser, folk har lavet, da jeg havde min weekendserver til NPF, hvor vi spillede Stoneblock. Og som sagt, kan I se, jeg er Spectator Mode lige nu, så jeg er et lille spøgelse. Og det fede er, når jeg er Spectator Mode, at jeg kan gøre sådan her. Så kan man se min base, og der er min mobfarm her. Den er helt vejen, der har en fan, der skubber min mobs helt vejen dernede. Jeg har mit storage-system hernede, med alle mine forskellige storage-ting og min træfarm, den er der, og så har jeg mine kyllinger herovre, min magical beans der, potato nether der, og jeg har mit smeltery med auto hammering, og så min farm her med crops og sådan ting og sager. Så det er meget fedt, man kunne undre, man kan se det på den her måde her. Jeg har lavet en masse bearbejde, for der er ikke en nem måde at gå over til folks baser. Jeg kan ikke bare skrive Island, join, og så valp.dk for eksempel. Så skal jeg være inviteret af Valp, og i og med, at han ikke er på server mere, så kan han ikke acceptere. Så jeg måtte TP rundt for at finde alle folks baser. Så, men lad os lige prøve at se, hvor mange har været inde på serveren. Der er Valp, han har en dag, og Sano 23 timer, og Stein med 22, og så mig 21. Og der er nogle af de her folk her, som jeg ikke kan finde deres baser på, fordi de ikke har været inde og claime området her. Så jeg kan ikke se, hvad for en baser der er. Der er nogen, der er unknown, men der er også mange, der spiller sammen også. Men lad os bare tage den for en ende af. Skal se, hvis vi går over til Valp. Så siger vi TP, Synchro, og valpen, det var minus 1000, jo minus 1000 og 1000, minus 1000, 90 og 1000. Det er det, gider jeg ikke gøre hver gang, det er bare for, at I kan se det første gang. Men valp, han har fået noget sieving system med flint, mesh og iron, har en diamant også. Det har han ikke, men han har nogle kyllinger og en fluid cow. Han har et kæmpe smeltery der i midten og et kæmpe store system. Og jeg kan se, at han har gjort klar til at lave refined store der også. Lad os prøve lige ud en gang og se, hvad han har lavet. Du ser, og der har han sådan en mob farm derovre. Han har et sieving system dernede og en farm dernede. Kan jeg se en påbegyndende med mythical agriculture og så magic beans overdrive. Og hernede der har han så et kæmpe store system også, kan jeg se. Og der har han så alle de her blocks fra the magical beans, kan jeg se. Så man ikke kan få lavet et refined store system. Det er en fin base, og nu lagger serveren engang. Så det er så Valps base. Han er også den, der spiller længst tid på serveren. Så lad os gå over til det næste på serveren. Det er... der. Time plane. Det er Sano Sano. Hvor gemmer han så henne? Der, det er 1000. Minus 1000. Sam, han har fået sig, han har været bekæmpt af Enderdrag. Han er gået i gang med en wood farm. Nice. Jeg ved ikke, om han har fået den til at virke. Men jeg kan, han har gået i gang med... Okay, han har sådan en orb. En Draconic Evolution orb. Hvor der er bliver konstant drænet power fra den. Og så kæmpe over... Over de smed, jeg kan gå ind i. Hvorfor kan jeg ikke gå ind i den? Vent lidt. Ja, det er fordi, jeg er spektral modus. Game mode 3. Sådan der. Så vi går ud og kigge. Han har en lille mob farm der, og et kæmpe reactor wood farm, og så, hvad fanden har han lavet herovre? Mob farmen er der. Ah, han har lavet med chance cubes, kan jeg se her. Fordi det der, det er orbs for chance cube, og der er orb pillars der. Vi går hen. Det er bare, jo, det ja, han har lavet med chance cubes. Så, så Sano har noget godt stykke tid, kan jeg se, et stykke vej. Han har også, han har refined stores, ender conduits og draconic infusion. Okay, du er noget rimelig langt. Det må man sige. Og så har han så forskellige, du ved, hele her ting, han har dræbt. Så det er ret nice. Så Sano Sano har noget rimelig langt, må man sige. Så har vi Stein. Det er minus 3000. Og minus 3000. Hvad har han fået lavet? Han har fået lavet lidt forskellige maskiner, han har fået påbegyndt Mythical Agriculture Farm, han har alle de her lagmaskiner i form af Garden Clothes. Så har han, er det en Wither Spawn der her? Det må det være. Nu ser vi, han har lavet her. Der er en lille farm derovre. Der er et Colossal Chest ved mobspawneren også. Og han har noget sand farming der, og så en Nether Portal. Og du har også lavet en portal til The Mind Dimension, kan jeg se. Og der er lavet Ender. Lidt i farm der. Og så har igen, ligesom alle andre, har lavet kæber under jorden, som jeg ikke kan se. Og du har lige noget, du har gemt noget
GP Power væk nede i bunden der. Der du har en Wilder Trader der, skal jeg se. Så du har også noget godt støtte. Du har fået lavet en Empower, eller en Fusion, hvad den hedder? Den hedder en Empower for Actual Editions, ja. Nice. Og du har også nogle cobblestone generatorer der. Du har brugt andre Rockhold Illusion Place Item på væggen også, kan se. Nice, nice. Nå, den næste på listen, det er mig. Vi gider lige kigge på Lindehoffen. Det er 0. Og minus 1000. Yes, Lindehoffen, hvad har du fået lavet? Du har fået lavet nogle træfarme smeltrede power generation med noget auto hammering og trægeneration, og du har lavet mycelium herover. Sikkert til at kunne lave witch ward, så du kan få wither skeleton skulls. Du har lavet finkorset, men du har nogle forskellige gangbrugere. Okay, det er så rimelig cool der med rendende vandfald. Nice. Og så noget lava ned for loftet af. Det er sgu rimelig cool. Lad os lige zoome en gang her og se, hvad vi har. Hvad har vi her? Der har vi et store system. Du må aldrig drawen, kan jeg se. Den er lige pillet ud. Hernede, der har vi noget roost, kør, kyllinger. Og har vi mobform et eller andet sted? Er det den her? Ja, den her over mobform, kan jeg se. Ah, du har lavet andet, og du har nogle fans, der er placeret med... Okay, det er ret interessant. Du har en blanding af vector plates, fans og fans, der skubber ned i witchwater, som så skubber ned i andet her. Ud til siden der, så blæser skubber til de her pikes der. Og så har du en enderhopper til at samle dine items op. Nice. Cool. Det var en fed kombination lavet af vector plates og fans og fans, og så witchwater. Det var faktisk meget smart. Det må lige huske den her, at man kan skubbe ned i witchwater og så ned. Det er rimelig cool lavet. Og så kan man stå hen og kigge på dem. Mobsen bliver dræbt, og hvor mange? Det er en fed måde, at du har lavet det her gangsystem her, hvor du har nogle forskellige bruger. Og så går grønt hernede, hvor du har en lille sø, og du har æbletræ og kylling over det hele. Det er sgu rimelig cool. Nice. Nå, næste på listen. Det er Tosser Heidi. Mina, Tosser Heidi og hende har spillet sammen med en anden ene. Tosser har spillet sammen med en anden ene. Hvem der er, det ved jeg så ikke. Men det kommer jeg nok i tanke om længere nede. Så nu ser jeg, det kan være, at det var nok med valg. Det var det så. Yes. Løjse og Farmolin og Sophie Eve, Mina har spillet sammen. Farmolins base. Eller det tror jeg, for jeg ved ikke bare, hvem base det er, fordi de har ikke claim området, så jeg kan ikke se, hvem der var. Men ja, der er nogen, der har gemt deres hoveder her, så har vi Sophie Eve, Løjse og Farmolin. Så jeg går ud for, det deres base, det her. De har nogle furnaces, de har et refined storage system, et smeltery, eller lad os bare gøre sådan her. Og et rum til masser GP med lys i loftet. De har en masse fruit cows, jeg kan se. De har de der energetic sheep, det mener de her sheep, de gik i strøm. Og what? En poison lille bill. Den render rundt og forgifter alle dyrene, altså åbenbart. Så har vi en mobspawner herovre med en blazespawner i. Du har enderportal midt i det hele, hvor du har draws til loot drops, og så har vi, okay, så er det bare gået all in mythical agriculture, kan jeg se. Og der er en klassisk spawner heroppe også, med drops ned til golden spikes, og så er en vacuum, er det ikke vacuum chester, hedder den der? Jo, vacuum chester på tingene herovre. Og så er der I lavede windmills fra Mercer Engineering til strøm, det har jeg ikke set før, og så er lige noget blast furnace og en coke oven herovre. Og det var vist nok det. Og selvfølgelig, der har vi det helt store power og sifting og hammering system herovre. Har I nogle spændende her i? Ja, jeg står og arbejder der. Og hvem har vi det inde? Der vil Slice, mig og Hornslet, der står og arbejder for os. Så det var sgu meget sket. Så yes. Det er, hvad det er. Det er bare kabler der. Som sagt, kablerne, de kører altså i væggen, så de gemmer væk. Det er rimelig nice. Nå, hvem har vi så på listen? Vi har Minilangen. Og Mini Lange, han er på 1000. Nu se her. Hvad er det, han har heroppe? Spice Frank, jeg kan ikke se det. Det er alle loots, han har fået fra Crystal Wards. Det må det være. Og så er noget træfarm her. Noget kødfarm her. Og en portal her. Og der er su. Og en masse ting i smeltrådet, kan jeg se. Det ser faktisk meget cool ud, det her. Og så er en farm her med growth... Crystal, den kunne man få fra Lootbags, så det er rimelig overpowered.
interessant facts med de her growth pulsars, de giver der impulser, hvor de vokser meget hårdt ved at træffe til tick. Så det er ikke, de kører ikke hele tiden, det er ved at træffe til tick, de giver en burst. Og så har han lavet en lootbag også, kan jeg se. Han har fået en dome herover. Jeg ser, vi har. Og så har han fået en sand dome. Og en alle fluids dome også. Nice. Og hvad har han herover? Der er smeltery, der er, det må være mobfarmen herover, hvor han bruger fans. Der er lige en edderkop, der har overlevet der. Og det er en klassisk med masser af fans. Sådan lidt en sjov konfiguration. Og så et diamond chest. Og så har han en portal til the end her også. Nice. Og så er den helt store lagmaskine herovre, kan jeg se, hvor han laver lava og strøm. Så man går ned i en masse autohammer og sieve her. Så siger, har han nogen til arbejde for os? Nej, det er ikke nogen, vi kender. Så det var vi ellers. Var det ikke det? Jo, så har han en lille smule Britannia her. Ikke meget, men en lille smule. Yes. Næste på listen, det er Thomas Reff. Og ham ved jeg ikke, hvor jeg er henne. Så den base skal jeg ikke gå ind til. Og Moisten kan jeg heller ikke gå hen til, for jeg ved ikke, hvad. Jeg har 6 unknown baser, som vi tager bagefter. Så Evil Farmer spiller sammen. Også med Player. Han også ind med, det må være en af de der baser, der er unknown, fordi jeg kan ikke finde ham. Så med Bytekos. Winner the Win har vi. Han har vi på 1000 og 0. Nej, det var ikke her. Men det var Moisten der. Winner the Win, han er på. Det er 0 og 1000. Sådan der. Og hvad har han lavet? Bare zoomet med det samme. Han har lavet et... Jeg ved ikke lige, hvad han lavede her. Hvorfor han har lavet et... Han er gået opad for at mobs skal spawne, eller hvad? Han har i hvert fald et stort, helt stort sieving setup herovre. Herovre har han en farm. Og nogle crates. Og så har han en simple mob spawner herovre. Og en masse... Hvad er det, han crafter her? Det må være andre... Det er en masse autohammer, må det være. Ja, det er hammer. Den laver gravel. Han han compresser det selvfølgelig. Og så er det auto-compressed hammers, ja. Yes, perfekt. Så lave generationer, han har et fedt smeltery. Og det han har fået lavet et smeltery med masser af andet her. Han har automatiseret det hele. Jeg tænkte på, at man kunne lave et smeltery, der var rimelig stort, så alle forskellige enkeltcast, de var hele vejen rundt. Så hvis man skulle bruge et pickaxe-hoved, så må man gå over til den cast, hvor der er pickaxe i. Det var meget sket. En masse copstone generator, der er autocrafter ned til. Det kan jeg ikke åbne, for jeg spekterer mod. Og så har en mob farm herovre, kan jeg se. Eller... Nej, han er bare bygget op af. Yes. Det var så Win of the Win. Hvem har vi så? Hvem er næst på listen? Det er Ylatos, og nu er udtalt korrekt, og han er på minus 2000 og 0. Nu ser jeg, hvor har han fået bygget. Han har ikke fået bygget så meget, han har fået bygget et smeltery, lidt power, lidt copperstone-racer, lidt sieving, og så en mobfarm derovre. Yes. Se, hvor lang tid han har brugt på det. Ylatos, han har også været i 7 timer. Så er der Miver, 24. Ham var der også, han var på 2000 og 0. Mivers team, hvad har Miver forladet? Han har forladet en tier 5 i fjernstil, så han bare har fået overpowered med en masse growth pulsars. Og så er en masse 3 generation og noget ender lily. Og en simpel mob farm herover. Og... Du har simpelthen fået lavet en portal til The Mind Dimension. Okay, det var rimelig early lavet, men cool. Og så er et smeltery, han har, som sidder og laver... Undskyld, produktion. Det er bare simpelthen bare lava under det, og så copperstone, så har han copperstone her, ikke? Yes, der har han. Yep, nice. Cool. Let's se, hvem har vi så på listen. Så har vi Niklas Bakkers, og ham har jeg også. Han har minus 3000. Hvad har Niklas fået lavet? Han har fået mine godt ud. Lad os lige prøve at lave et kæmpe overview. Okay, han har bare mine ud til en helt stor gruppe, hvor han har en slice mob farm her. En klassisk slice mob farm. Han går ned på 60 spikes, så han kan gå ned, og de har et halvt hitpoint tilbage, så han kan slå på dem og dræbe dem selv. Han har fået lavet træ og noget sieving, et æbletræ, og hvad har han herovre?
det er bare noget generation af strøm, og et refined storage system, og så portals nether. Nice. Så har vi... Julie. Og jeg mener, Julie spiller sammen med en anden, men jeg er ikke sikker, men jeg mener, hendes base er herovre. Skal vi se, det var 2000 og 2000. Så nu får det hende der her. Og nu får jeg lavet en mobfarm, hvor der er rigtig fyldt op. Så nu mangler de her nakke monster. De skal altså det. Og så har du fået lavet et smeltery, og du har fået lavet et tings construct, og du har fået lavet et sieving, og water quads. Nice. Så har vi her, og vi har set alle sammen. Ja, så har vi, ja, der er også lige Lukas. Jo, Lukas team. Det var sjovt, at jeg ikke er på listen. Er jeg blind, eller hvad? Nå, han er der! Yes, okay, du har simpelthen bygget alt det på halvanden time. Så har du fået bygget klar til civilrum, og der, ja. Cool. Skal se, så lad os tage nogle af de ukendte baser, fordi I nu har været rundt på alle. Så, og vi har også en Lasse, 0987. Så ja, han er på 2000, 90 minus 1000. Nej, det var det ikke. Ej, det er minus 2000. Her var den. Og igen, jeg kan se, det er Niklas, fordi han troede, at Lasse han hænger lige der. Men han har også bare, jeg tror ikke, han var så langt til på serveren. Han har fået bygget en kæmpe mossborner. Du har et infestation-problem lige herover, kan jeg se. Yes. Så har vi dem alle sammen. Så lad os tage nogle af de ukendte baser. Så må folk skrive under ukendt base nummer 1. Det er lige god en gang. Der er ikke blevet bygget så meget. Det er et sieving og sådan ting og sager. Så. Og så ukendt base nummer 2. Det er minus 1000. Hvis I ser jeres base herinde, og gerne vil jeg sige det jer, så skriv, det hedder, og minus 2000. At det er, det er mig, der er base ved minus 2000, minus 1000 og minus 2000. Så siger jeg, der er endnu der får bygget meget her i hvert fald. Så jeg ved ikke lige, hvem der er her. Der er ikke lige nogen af markers, jeg kan finde. Så hvis du kan genkende din base, så ved minus 1000 og minus 2000, så skriv i kommentarfeltet, hvis det er din base. Men der er det sieving-system her med en heavy sieve. Der er en farm herovre, og smeltery. Og så en påbegyndt mob farm herover. Ej, den er fuld blæs. Cool. Yes. Nice. Så har vi den næste ukendte base. Det er minus 2000. Og minus 1000. Se, der er ikke blevet bygget så meget, men der er bygget lidt. Bronze pot, tingers construct og en mob farm. Yes. Så er der ukendt base nummer 4. Det er minus 2.000 og minus 3.000. Nu ser jeg. Der er heller ikke blevet bygget så... det ved jeg, der er ikke nogen hoved lige der. Okay, hvem har vi her? Vi har Jens, og vi har Vild, og vi har Miby. De har fået bygget en meget kompakt base med sieving og en påbegyndt mob farm. Yes. Og lidt string, og de har bygget op af os. Så har vi ukendt base... på minus 3.000 og 3.000. Det er den næste sidste. Se, der er ikke blevet bygget så meget, men ja, der er bygget lidt. Det tager vi også med. Og så den sidste unknown base, det er den her, der er her, og der er ikke blevet bygget særlig meget. Så. Men jeg tror, at den person, som nåede længst, det var Sano Sano. Lad os lige gå over og kigge på hans base igen. Det var 1.000. Og minus 1000. Fordi ja, han er nødt til Draconic Evolution og få lavet en orb, og jeg ved ikke hvad. Lad os lige prøve at se ud en gang her. Og så har han lavet med, du har også en kæmpe mobfarm, kan jeg se. Og et smeltery og en reactor, så jeg tror, Sano Sano han nåede at komme længst. Også fordi han får lavet en woodfarm også. Det kræver rimelig mange ressourcer. Så det er rimelig nice. Men det var det fra alle de forskellige baser. Vi kan lige hoppe hjem. Så siger vi her, Island Home.
hjem til mig selv, hvor vi lige kan kigge min fine base. Ej, hvor er den fin. Tak for at I spillede med på min weekend server til NPF, hvor vi spillede Stoneblock. Jeg har faktisk lavet en Stoneblock subserver også, hvor vi starter forfra. Og den burde være op at køre nu, fordi den blev annonceret i sidste video nemlig, jeg lavede. Yes. Men tak for at spille med, og jeg skal nok poste, når vi laver en ny weekend server. Hvorfor modpack det bliver, det ved jeg ikke. Har I nogle forslag, skriv ned i kommentarfeltet. Det er bare vigtigt, at modpacken understøtter, at man kan oprette sin eget område, når man starter. Når man joiner server, så får man sit eget område. Det er ret vigtigt nemlig. Men tak for at I så med, og vi ses i næste weekend server. Hej hej.